Den her set på siden af, man kan også have den her meter bred, man kan også have en boks indeni, som man trækker ud, så den bliver endnu bredere, og så samtidig kan lægge enderne ud, jo. Så jeg kan stikke så meget. Man kan også en, man lige trækker ud en halv meter eller sådan. Så er der plads til at stille bagage og måske noget bord, nogle bordplader, man klapper ned og sådan. Nej, så kunne man sådan nogle 30, sådan nogle hylder der. Sådan nogle hylder der på 30 cm, man kan klappe ned, man bruger til at stå og lave mad på. Så bare sådan nogle hylder der, man klapper ned. Sådan to hylder, sådan lange hylder der, så det er jo nok til at have sådan et gasplus. Ja, så kan man have gasplus, gasplus køkken, og man kan have petroleumslamper stående og sådan. Så kan også et skærebræt stående, sådan et lille skærebræt til at skære grøntsager og ting og ud. Så det skærebræt er ikke særlig stort, så der er sådan et skærebræt på 20 cm, ved ikke hvor bredt der. Jeg skal lige have nogle sko på og så. Så jeg har ikke penge til sådan noget nu, så altså sådan en boks kan jeg sagtens bruge. Jeg kan bruge sådan en vogn selv. Bruge sådan en vogn selv til at hente tunge ting, hente tunge pakker og hente, når jeg skal hente 100 liter cola eller så. Så bruge sådan en der, hvis jeg skal hente mange cola og øl og så. Brug den til at tage med ind i København. Hvis jeg havde sådan nogle store køleboks fyldt med sodavand og sådan. Eller mad eller noget andet. Eller en stor telt og sådan noget. Den der sådan trækvogn kan man også have sådan et. Man kan have sådan et partytelt. Sådan et partytelt der på 160 kilo måske. Man kan få sådan nogle partytelt der på 3x4 meter. Sådan et partytelt der med stålstikker til 150 kilo eller 170. Måske at det kunne ligge i sådan en der også. Så jeg vil helst holde mig til det der. Hvor altså noget man kan skille ad og sådan. Den her, den laver, det er sådan nogle plader der på 72x72 cm, så. Men det, så skal de samles, og det er sådan nogle samlinger, der er ikke lige så stærke, som man gør. Så der er mange forskellige muligheder. Så tænk på at lige tegne et eller andet, så jeg ikke klokken er ikke særlig mange. Så skal jeg lige, men der er slet ikke plads nok på papiret, så. Nej, jeg må prøve at tegne noget, der er 70 cm i bredden og 1,5 cm i længden. Og så 1,5 meter høj, fordi så noget, der er 1,5 meter høj, så kan der ligge noget med 1,40 meter, så kan der ligge sådan en skummadras. En skummadras på 1,40 gange 2 meter. Den kan ligge endelig klappet sammen på midten. Så nu lader den 60 cm lang, så der man nu starte, jeg må nu så starte et eller andet sted, fordi den skal, der skal være et, for eksempel, der skal ligge sådan en skummadras på 1,60 meter gange 2. Jamen, så skal den mere være en meter 70, så skal den mere være en meter 70 lang. Men det er nok ikke kæmpe forskel om, men jeg skal prøve at holde det lidt småt, fordi man godt sove to voksne på en meter 40, så det er jo bedre end ingenting. Det skal jo ikke være sådan en kørende luksus, som man må lave, hvis det virker det der, så kan man så lave en større en. Som er 1,70 meter lang.
må også være 1,60 m. Så kan der også ligge en voksen og to børn og sove så. Men altså, vi har ikke det samme hjemløshedsproblem endnu, som vi har i USA. Vi har ikke millioner af hjemløse nu i Danmark. Men at der bliver større og større boligmangel i Danmark. De boliger bliver dyre og dyre. Også huslejen til lejeboliger bliver dyre og dyre. Det bliver mere dyre og dyre at bygge nye boliger, fordi de der grunde stiger også. Altså om 10-15 år, så er sådan byggegrunden stadig måske 100% eller sådan. Nogle byggegrunde i København på få tusind kvadratmeter, de koster nærmest flere hundrede millioner nu, tror jeg. Om 10-15 år, jamen, så er de så stadig måske til det dobbelte. Det synes man begynder at bygge lejeboliger på sådan nogle små grunde, der koster nærmest en milliard eller sådan noget. Så får man altså ikke husleje 5.000 om måneden eller 10.000, så bliver sådan nogle husleje på 5-7.000 om måneden på sådan nogle små lejligheder. Og jeg tror ikke selv folk med lave lønninger kan altså ikke betale husleje på 5-7.000 om måneden om 10 år. Sådan en løn til en ufaglært kassedame, som er måske omkring 25.000 i dag, den er altså ikke særlig høj om 10 år, og så får altså ikke, deres løn er ikke dobbelt så stor. Om 10 år deres løn er jo ikke stadig til 50.000 om måneden nu. Så når huslejen stiger mere, når leveomkostninger og husleje stiger mere end folks lønninger, jamen så har man mindre penge hver måned. Så vil jeg tænke på at prøve at tegne et eller andet. Men jeg tror altså det er nemmere. Jeg tror altså det er nemmere at købe sådan en vogn der til 2.000, og så prøve at modificere den selv. Putte en plade på, fjerne overdelen og putte en plade på. Fordi så har man noget, man kan trække rundt. Man kan trække rundt flere kilometer, så må man bygge sådan en lille kasse. Den skal bare være noget, der er 75 cm bred. Ja, hvis man har så lille, så kan man sidde inde, men det er nemmere at gøre det, når man har det. Når man har noget fysisk. Så altså, hvis man skal have noget, der er rigtig meget plads i, jamen, så skal man bruge den anden bredden, skal man bruge bredden. Det som er højden, skal være bredden. Nej, så skal man bruge højden på kassen til at folde ud. Så lige her en saks. Men altså, det var altså ikke det, jeg startede med, at jeg skulle lave sådan en transportabel og dobbeltseng. Men altså, det kan sådan en boks, men det er også samtidig en bokse. Det er også en boks, man kan have ting i. Ja, man kan jo sagtens bruge sådan en trækvogn her. Sådan en trækvogn med en kasse på, der ikke er for stor. Så det kommer ind, at man kan sagtens bruge den til at transportere i en stor by, til at trække rundt i en by, til at transportere ting. Til at udbringe varer, så. Og der kan komme, så skal man kunne komme ind og ud af døre i butikker, så man kan selvfølgelig ikke komme op og ned af trapper, så den vejer for meget jo. Træk den ind, altså nogle normale døre, og læs ting og sager i. Og så kan man også pille sådan af boksen, man kan pille boksen af. Boksen, selve boksen, når jeg skulle kunne skille sig, så man både har en vogn, og så har man en boks, man kan pille af. Sådan man kan løfte selve boksen, kan man løfte op i lejlighed eller stille ind.
Selve underdelen, selve vognen der, kan man låse ude for at stå, så man ikke gider at slæbe 50 kilo op ad trapperne. Så jeg ved bare, nu laver jeg sådan en der, fordi så bliver den altså lang. Nu prøver jeg at holde til nogle mål, jeg kan finde ud af. Så lad os bare sige 70 cm, det er jo så 7 cm og sådan. Så man skal lige have nogle hjælpestreger, tror jeg det hedder. Jeg kan lige lægge papiret lige her, det vil i hvert fald hjælpe mig. Start med at lægge papiret lige, der er sådan en kant. Der er sådan en landkort, der er sådan en kant her, så kan jeg lægge papiret lige, så det ikke ligger sådan her. Start med at lægge papiret lige. Der er selvfølgelig også, jeg kan selvfølgelig også bare lige putte sæt der, mens jeg tegner og sådan noget, kunne man gøre. Så lægger jeg papiret lige her. Så kan vi lige tegne. Hvor mange centimeter er papiret? Det er 20 centimeter. Ja, så det kan vi godt tegne 3 centimeter op så. Nå, nu vil du sige, det er sådan en kast, den er så 70 cm, det er ikke sikkert, men den skal bare være under 75, nu tegner den bare sådan 70. Så det er så 3,5 cm ude. Fra midten af. Selve boksen. Så jeg startede, så jeg tegnede forkert allerede. Det skal jeg først have lavet centimeter for kort. 3,5 og 3,5. Nå, så lad mig lige lave en hjælpeprik. 3,5 og 3,5. Og så 15 cm op. Det er 1,5 meter. Nej, fordi så kan der ligge 15 cm. Jamen så er der måske 45 cm indvendig mål. Når der er 45 cm, jamen er der sådan noget bare lidt over 40, så kan der ligge, sådan en skumadras på 1,40 m. Så er måske 1,45 m, så kan der godt ligge to mennesker så. Så, men altså, det er jo bare en skitse. Det er så boksen set fra bagenden af. Den er så 70 cm høj. Og den kunne stå op på sådan en der. Den er så 1,5 meter høj. Det bliver altså højt. Så det betyder altså også, at man kan sidde, når den er 1,5 meter høj på klar, så kan man sidde på sådan en almindelig stol. 70 cm, sådan et cafébord der. Cafébord er 60 cm bredt. Så der kan altså stå sådan et cafébord, kan stå ind i. Og to caféstole, og så kan man sidde oppe, så der, når man sidder på sådan en stol her, sådan op omkring 1,45 m eller 40 eller sådan. Så man kan sidde to sådan caféstole, og caféborg kan sidde inde i, også bare som det er der, 70. Nej, så det tænker jeg på så på, og det er så, man kunne stå på enten nogle små hjul, eller stå på sådan et trækvogn.
Jeg tror, det er bedre, det der sådan trækvogn, der er meget mere, man kan trække ja, flere hundrede kilometer med. Så lad mig bare tegne nogle hjul. Man kan også selv lave, man kan også selv lave sådan en underdel, 70 gange 1,5 meter, og så selv bore 6 hjul på sådan noget. Så jeg tror nu, at sådan en rigtig hjul vil være bedre. Jeg tegner bare nogle hjul. Så er der så 1,5 meter, og så synes man folder